Jeg har galt min film ude på YouTube med det samme, når jeg får tid til det. Bare så I ved det, nu ved I det. Det er bare om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Så nu ved I det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det.